Du skulle have set den, Susanne. Alberen, ikke også? Jungfrau og alle de andre. Matterhorn og Mont Blanc. Den ville Preben altså se Mont Blanc. Det hed hans fars fyldepind, dengang han var lille. Vi har nær aldrig fundet den. Det er altså besværligt, Alberen. Der er en masse andre bjerge, ikke også? End dem, der her noget. De er ikke berømt, så dem skal man udenom. Det er heller ikke til at se på en bjerg, om den er berømt eller den ikke her noget. Så vi holdt jo der og kiggede mig og så Preben. De var høje alle sammen. Hvad for en er mært, siger jeg så Preben. Han kunne ikke finde ud af, at der var ikke nogen, der lignede en fyldepind. Det han kunne se i hvert fald. Men en af dem måtte det jo være. Der var skilt og alting. Vi kiggede på dem alle sammen, sådan ligesom for en sikkerheds skyld, ikke også? Nu må vi have scenen, siger Preben så til sidst. Vi har holdt en hel kvarter. Det skulle jeg altså huske at sige til den gamle derhjemme, at han har overhovedet ikke set den. Preben siger så, så var det heller ikke for mig, at du fik hans fyldepind, siger jeg så. Til sin tid, Susanne. Han var ellers sur det meste tiden, han var der, Preben. Han gav ikke at køre sådan en sted. Det er opad og opad hele tiden, sagde han. Vi skulle være blevet op i Tyskland, der var det mere lige ude. Der er for meget rally over det her. Han var også sur over bjergene, ikke også? De var ligesom for høje, synes han. Og jeg forstod ham godt, Susanne, det gjorde jeg. De er altså høje, Alberen. For høje. Og med sne på, ikke også? De højst. Evig. Som om det var fuldstændig lige meget med os. Det var ikke rart, det var det ikke. Men svimmel, det prøvede vi ikke. Vi sagde jo hans bil, ikke også? Rulleseler, ikke også?